Stor, stor nummer. Hvad så? Det er Saki her. Jeg spiller en rolle i Aladdin. Kan I gætte, hvad det er for en? Jeg spiller Hofnaren i Aladdin. Han er blevet skrevet ind. Christian Lollicke har skrevet en Hofnaren. Sådan spiller jeg. Hej, jeg hedder Peter Christoffersen, og jeg spiller Nureddin, også kendt som Jafar i Aladdin. Mit navn det er Alvin Ulrik Brosø, og jeg spiller Aladdin i Aladdin. Og jeg spiller Gulinar.